Stor skål. Ja. Hej. Ja, skal vi bare tage af fadet. Det er jo nemmere at have fadet, ikke det? Der står nogen, de bliver så grimme. Så vil vi ud i græspladsen lidt. Så mangler vi bare det ind. Så har vi alt vores affald her. Så har vi alt vores de ting, der skal i vores græspladsen her. Okay. Så er vi i gang med skræmt græsker her. Så skræmt græsker til syltede græsker. Okay. Lidt. Syltede græsker. Okay. Så har jeg været ude ved skrælen også og sådan noget. Sæt den på køl. Så vil vi lige skylle dem lidt. Så sæt flæk. Så skal de stå tør lidt. Dild. Her har vi så glasene. Glas og græsker lidt i dild. Og så lige lidt lidt. Og det har vores dusk. Så skal vi bare lige lidt. Fyldede græsker på pladser. Jeg ved ikke, hvor en tandkanal og synes godt om, vi smider lige linket til de til opskriften og sådan noget. Så husk lige at subscribe og det der synes godt om. Hvis du ikke fik, så tryk lige på abonnerknappen. Det koster ikke noget. Og så går der aldrig glip af nye fede videoer. Vi smider lige opskriften ned i linket, så I kan selv lave det der.